Ja, hej og velkommen til Tradium 10. klasse og HHX i Randers. Ja, og når man skal op på Tradium, så er den nemmeste transport helt sikkert scooteren her. Og det her det er et flot projekt. Hvad kan du lide ved at gå på HHX? Jeg kan godt lide fagene der her, sådan noget som virksomhedsøkonomi og international økonomi og afsætning, fordi der er meget at gøre med handel og sådan noget, og hvis man gerne vil noget inden for handel eller iværksætning, så er det HHX man skal vælge. Så jeg kan godt lide sådan noget. Synes du, man skal tage 10. klasse med? Det kommer an på, om man er klar efter 9. Fordi at for nogle kan 10. klasse være et rigtig godt år for at forbedre ens karakterer og få det mest ud af skolegang, hvis man ikke tager det ordentligt seriøst i 9. Men, eller de andre skoleår. Men hvis du er klar efter 9. klasse, synes jeg bare, du skal fortsætte videre herovre. Hvordan synes du det er at gå på HHX? Jeg synes det er rigtig godt at gå her, fordi at vi har et godt sammenhold, og lærerne er rigtig fede. Jeps. Yes. Hvad kan du lide ved at gå på 10. klasse? Jeg kan godt lide at gå i 10. fordi jeg går i klasse med en masse sportsmennesker, og det går jeg selv op i. Synes du, man skal tage 10. med, før man tager en ungdomsuddannelse? Både og. Det kommer altså, for min sport var det godt, at jeg tog et år ekstra, og så kunne jeg lige komme lidt op i nogle karakterer og sådan lidt. Synes du det er godt at gå på 10. klasse på Tradium? Ja, jeg synes det er mega hygge efter man er på introtur, fordi at man lærer hinanden godt at kende og sådan noget. Yes. Efter jeg har snakket med forskellige mennesker og interviewet en, der går på HHX, og jeg har konstateret, at jeg gerne vil gå på 10. før jeg går på HHX. Og nu når efter jeg har taget 10. med, så føler jeg mere klar på en ungdomsuddannelse end alle andre. Yes, og vi siger tak fra alle fra 10. for al deres hjælpsomhed og ja. Jeg vil også lige sige tak for Handelsgymnasiet, for deres tid og dejlige elever, vi måtte snakke med. Og når vi nu skal hjem, så kan vi så godt tage vores tunede scooter.